Vi begynder lige om lidt med 2. verdenskrig. Nu, Olle, hvordan var det i 3. eller 2. verdenskrig? Hvad? Hvordan var det i 2. verdenskrig? Da tyskerne... Det var rigtig strengt. Selvom der var godt nok krig i Danmark, men ikke som andre steder. Men det var strengt alligevel. Vi kunne ikke gå hen og købe noget, uden vi skulle have mærker med. Og når jeg siger, at vi ikke kunne købe noget, så mener jeg, at det hele, det var salt, det var sukker, det var smør, det var mælk, det var alt var på mærker. Så vi havde mærker med og sad, og når vi skulle til købmand og sådan noget der. Og mærker, Louis, det vil sige, at det var rationeringsmærker, som hver husstand nærmest havde. Vi ligesom nu, at hvis det havde været her, så er vi så ude i, hvad hedder det ude? Altså det var sådan nogle steder, hvor de udleverede de der kort. Og det kunne man ikke få, hvis man ikke havde navn og adresse og alting. Det skulle være i orden før, så kunne man ikke få dem. Og dem, der ikke kunne det, de var jo påen. Ja. Nå, næste spørgsmål. Ja. Hvordan var det, da I skulle bruge aviser til, da englænderne fløj over jeres huse? Hvorfor skulle vi bruge aviser? Ja, til at slukke lysene. Altså, vi havde jo gardiner for, der måtte jo ikke kunne ses udefra, at der var lys. Så de havde mørklægningsgardiner? Vi havde mørklægningsgardiner, som vi sådan rullede ned. Altså ligesom... Sådan en rullegardin? Ja, det var bare rullegardiner, så var det bare sorte. Fordi, så det kunne ikke ses igennem. Sådan var det. Okay. Men så, vi boede ved nogen, hvor vi havde lejlighed ovenpå. Og så kunne vi slukke lyset. Og så havde vi sådan et stort vindue i køkkenet,